Den anden dag fik jeg at vide, at fodboldspilleren Ken Ildsø, han faktisk spiller her i Guangzhou. Og det, der er skørt med Ken Ildsø, det er, at for en håndfuld år siden, der spillede han i FC Midtjylland. Og det var da jeg boede i Herning og var meget FC Midtjylland-fan. Her er Guangzhou RF. Men så lige der i midten, hov, der står Ken Ildsø. Ken, fedt du mødes. Det var slet. Og løb en tur. Ja, selvfølgelig. Det er det, du gør. Det jeg gør venst i dag. Altså, hvordan er du endt hernede? Det er ikke, fordi de manglede en hvid mand, eller hvordan? Jeg tror ikke, de manglede en hvid mand. men altså, det er jo sådan en kinesiske hold, de bygger det jo tit op omkring i hver minimum 3 udlændinge. Det er dem, der tjener flest penge i forhold til kineserne omkring fodbold. Så du får mere løn derfor, end din kinesiske medspiller? Ja, det gør jeg. Men Ken, I skal spille på torsdag, ikke? Jo. Ved du hvad, jeg kommer ind og ser det. Jeg kommer ind og oplever, hvordan kinesisk fodbold det er. Og jeg lover, jeg klapper. Men har du billetter? Kan du skaffe? Jeg kan godt forsøge.